Hej Frede, vi har lavet den her video til dig fra nogle af dine venner og familie, som vil sige noget, nogle ord. Så vi håber, du kan lide videoen. Hej! Tillykke! Tillykke med konfirmationen. Jeg håber, du får en god dag. Det var rigtig hyggeligt på Middelfart. Hej for dig og hej for mig. Hej Frede! Vi håber, du får en rigtig god konfirmation. Stort tillykke! Tillykke! Og vi har lige et rigtig godt råd til dig. At nu skal du snart i gymnasiet, og så må du også huske, at du skal også prøve at tage stoffer, ryge og ride på andet end heste. Tillykke med konfirmationen. Vi håber, du får en fantastisk dag. Tillykke med konfirmationen, Frede. Jeg er så glad for, at jeg må være med til at fejre dig. Nu hvor du bliver konfirmand, så kan det være, at du bliver lidt bedre til at passe på dine ting. Hej Frede, tillykke med konfirmationen. Tillykke med konfirmationen. Vi håber du får... Daniel, hold lige ind i superbrusen, så skal en flaske vodka eller andet til at slukke tørsten. Ja, vi håber du får en super fed aften. Tillykke med konfirmationen, Frederikke. Og vi elsker, at du kommer herned hver tirsdag og springer sammen med os, så vi føler stadigvæk, at du er hernede. Et råd til Frederikke. Frederik hvem? William. Jeg er i tvivl om, hvem vi mener. William. Derry. Retardo? Ja. Retardo. Husk at tage din medicin. Morgen og aften. Specielt tirsdag og fredag, når du er sammen med mig, og eventuelt i weekenden, når du bor sammen med mig. Det var ordene. Jeg er også rigtig glad for, at vi står sammen, og vi rider sammen. Og når vi er til landstævner og sådan noget, så bor vi ret tit sammen, og vi hygger os rigtig godt sammen. Hej Frede, stort tillykke med konfirmationen. Du er super sød og sjov. Og jeg husker, da vi var i Middelfart her for ikke så lang tid siden, og det var rigtig hyggeligt. Det var rigtig godt at være sammen med dig. Tak fordi der er altid mod min bokse. Måske skulle du tage forbi optikeren, da det nogle gange er lidt blødt på springbanen. Tillykke! Hej Frederikke, tillykke med konfirmationen. Håber du får dig nogle gode gaver. Det har altid været en fornøjelse at høre på dig i August Skænderier, når jeg har været hjemme og især til lagen. Hej Frede, tillykke med konfirmationen. Kære Frederikke, vi håber, du får en rigtig god dag og bliver fejret godt af din skønne familie og veninder. Vi er kede af selv ikke at kunne have været der og fejre dagen med dig, men vi er sikre på, at det stadig bliver en rigtig god dag. Vi håber også, at du fejrer dagen godt med Sten, fordi ham kan du så godt lide. Det så vi alle sammen på lejerskolen. Og din energi, din dårlige energi, den håber vi er væk i dag, så vi håber, at du får en god dag. Og det forbrug, det er meget højt. Så derfor så håber vi, at du finder dig en rigtig rig mand, som kan købe sådan alle de ting, du har lyst til. Og så er vi også helt sikre på, at vi vil holde kontakten med dig efter 9. Ja. Rigtig god dag. Fortsat god dag. Hej Frede, tillykke med dagen. Jeg håber, det er en rigtig god dag. Og kan du huske den gang, da du sad som en galop på det med Derry, jeg ikke kunne få den i galop. Hej Frede, tillykke med konfirmationen. Jeg håber, du får en rigtig god dag, og du får nogle rigtig gode gaver. Og så vil jeg bare sige, at jeg glæder mig vildt meget til, at du skal med i byen nu, når du kommer ind i de voksnes rækker. Fra Larry og Signe. Så vi skal snakke om Frederikke. Om hvor sød hun er, og jeg synes heller, vi skal snakke om, hvor sur hun er om morgenen. Faktisk ikke, så er det sådan et... Det er faktisk ikke særlig sjovt at vække Frede om morgenen. Fordi når man lister op ad trappen, så skal man gå op og sætte sig på hendes sengekant, og man skal sætte sig ultra stille. Og hvis jeg kommer til at sætte mig lidt for hårdt, så bliver hun allerede sur. Og så skal man sætte sig, og så skal man sådan røre ved hende. Og man må ikke sådan fordi det er for voldsomt. Man skal sådan røre ved hende. Og hvis der sådan er på nogen måde lidt for meget uro, så bliver hun simpelthen så hissig, så man får et chok. Hun kan virkelig være en djævel. Det er lidt ligesom, når man er ude, og alt på stævnepladsen drejer sig om Frederikke. Og hvis hun så har været inde og ride, og det er bare gået rimelig dårligt, skal man også ligesom tænke sig en lille smule om, hvordan man sådan spørger, synes jeg. Ja, det er rigtigt. Altså, i virkeligheden så tør man slet ikke sige noget, men det kan være lidt svært. Det har ikke noget med Frede at gøre, nej, hvis det går galt. Det er som regel, fordi der er et eller andet galt med hesten. Eller banen. Ja, banen, det kan også godt være, ikke? Ja. Så hun kan faktisk være sådan lidt en djævel, men hun går rundt og ser så sød og venlig ud og sådan noget, men
Men vi er faktisk ikke nogle gange lidt bange for hende. Sådan. Ja. Men tillykke. When we are called to help our friends in need, you can count on me.